Så sidder du derovre. Det er da skide. Det er jo ulækkert, så Frederik bliver sure. Ej, der kommer en bil. Oj! Det er så fint, det er noget det er så fint, man kommer. Hvad er det, du har på ryggen? Hvad? Kom nu. Hvad? Jeg gider ikke filme dig mere. Hvad siger du til mig, siger? Skal du bliver til grimt. Paller? Hvad siger du til mig? Jeg er til dig. Kan du lave sådan en Ollisen? Så er jeg ikke, men jeg falder. Kunne du dig? Kan du? Det kan du sagtens. Kan jeg gøre det igen? Nej, for jeg falder på en eller anden. Hvis du har lyst til at være medlem af, hvad hedder sådan en her? Hvad hedder den? Korbæk. Nej, hvad hedder sådan en her? Klubben. Nej, den her. Den her ting. Stangen. Hvad? Hvad hedder den? Martin, hvad er det hedder? Den der ting. Lav en uvending. Lav en uvending. Hvad? Lav en stor uvending. Hvad hedder den der? Løbehjul. Nå ja. Det er lidt sådan noget, jeg er med hjemme. Medlem af løbehjul. Så kan du bare komme. Selv tak. Jeg tror, jeg kan det.